tusetur, lyse strålede himmels fred. Alt var godt, ja, jeg var glad. Pludselig lød en stemme høj. Gud, nej, det er godt nok sløj. Nej, med saks, jeg glemmer ej, hvordan du da dræbte mig. I min celle i april havde jeg haft lidt til smi. Nu min angst var helt i top. Hendes vrede var et chok. Inden hun dog hævnen tog, på en gang en engel slog. Gud kom straks og sagde, der ro på, slap dog lige af. Min Gud, det er ham med saks, sagde hun, og Gud blev straks vred og kastede mig ud, fløj af sted som stjerneskud. Falder hurtigt ned, tænker Gud kunne være så lille. Helvedes rig.